Her vil jeg give en kort introduktion til vores første wiki-værktøj, som hedder PMWiki. PMWiki er en såkaldt open source wiki, og det er vi meget mere inde på i vores valg af wiki-artikel. Selve opbygningen af siden minder meget om almindelige hjemmesider med en navigationsbar herovre i venstre side til at komme rundt på wiki, og en forside, som vi har struktureret sådan, så vi har vores seneste møder liggende i toppen, så man kan klikke ind og se, hvad der bliver aftalt. Og de artikler, der er blevet ændret sidst. Og hernede har vi så de forskellige brugere og hvad vi arbejder på lige i øjeblikket. Så jeg kan for eksempel kunne se, at jeg er i gang med at arbejde med Trine om samarbejde og netværk med Hassan. For at komme tilbage, klikker man så bare på forsiden heroppe. Derudover så er der et søgefelt til at søge på wikien. Og de normale værktøjer til at gå ind og se en historik på den side, man bevæger sig på nu. Lede efter filer til artiklen, eller redigere i artiklen, eller se det færdige resultat af artiklen. Og en til at printe ud, og en til at logge ud. Derudover så har vi over i navigationsbaren her en brugerdel og nogle foreninger, en biblioteksdel og nogle hjælpefunktioner og nogle andre ting, vi kommer mere ind på i selve artikeldelen. Derudover så har vi en specialdel, hvor vi lægger de ting ind, vi er under udarbejdelse af, altså artikler, som ikke er helt færdige nu, og de artikler, som er færdige. Nedenunder er vores planlægningsdel, hvor vi har vores fælles kalender og mødeoversigter. Og så er der en værktøjsudviklingsdel, hvor vi lægger idéer ind eller tester nye funktioner på wiki, inden vi kommer ind i den fulde version. Dernæst er der nogle indeks, hvor vi går ind og ser, hvad for nogle sider der er, hvad for nogle grupper der er på wikien, og hvad for nogle filer der ligger. Og det er sådan set i et kort træk, hvordan det hele er bygget op. Som vi er inde på i vores valg af wiki-artikel og i vores dagbog, så er en søgefunktion jo ikke bare en søgefunktion. Derfor så vil jeg lige vise søgefunktionen her i PMWiki, som står lidt i kontrast til den gennemgang af søgefunktionen på Confluence, jeg har lavet. Hvis jeg søger heroppe på wiki, ligesom jeg gjorde i Confluence-søgefunktionen, kan vi allerede se nu her, at den ikke kommer op med nogen forslag til mig. Når jeg så søger, så kommer den bare op med en lang, lang liste over alle de artikler, hvor wiki-ordet indgår. Og så er det altså op til mig at gå ind og finde ud af, hvilken artikel, der har noget med det her at gøre, og finde ud af, om der står wiki her, her og ned igennem. Hvor Confluence jo på en helt anden måde opdelte det og gav mig en lille tekstbid, så jeg kunne danne mig et hurtigt overblik. Så der er altså stor forskel på det.